Christian, hvad er det, vi laver? Hvad er det, vi laver nu? Vi bygger et legehus. Vi bygger legehuset. Nå, og hvis legehus er det? Mit? Er mit? Det er mit. Nej, det er mit. Nå, så er det Christian. Hvad der står på? Hvorfor står du på vinduet, morbror Anders? Det er fordi, jeg er ved at læse brændt tag fast, eller jeg skal fyre brændt tag fast. Om ikke ret lang tid. Ah. Ja. Hvad laver du? Jeg prutter altså lige før. Pruttede du lige før? Men jeg brugte det. Når du brugte den lige før, den der? Ja. Ja. Nu får jeg da bedre. Jeg er sådan en boldstiger ned. Kan vi prøve indenfor os?